Her har vi en flot kjole af noget lækkert stof fra Molling Copenhagen. Det er så den korte version, og her har vi den længere version. Og ja, så har vi en gavekort til sådan en taco butik. Ja, og nogle cremer, sådan noget, nogle cremer fra Ren. Vi har sat det, der hedder social ansvarlighed på skemaet. Vi har henvendt os til Børnehjælpsdagen for at være med i deres kampagne omkring ungdomsværn. Ungdomsværn støtter de udsatte børn og unge i Danmark, og det har jeg synes kunne være godt for vores børn også at arbejde med. Vi har lært en masse ting om at hjælpe andre. Vi har lært meget om, at man sådan, skal samle ind til de andre, som der ikke har sådan så mange muligheder i hverdagen. Og vi har også lært, at hvad hedder det, der er andre børn og unge, der kan have det meget svært derhjemme. Så derfor synes vi, at det er rigtig vigtigt at hjælpe dem, der har brug for det. Børnene har arbejdet med event, med indsamling og med reklame. Og i de grupper har de samlet skulle lave en kampagne, hvor de skulle sammen lave noget fundraising på pengeindsamling til de udsatte børn i Danmark. Til at starte med, der har vi nogle Moses sandaler, som er meget gode til at have med, når man er på badeferie eller en ferie. Og så har vi nogle mundbind, som kan beskytte dig via corona, eller ja, af corona. Det er lavet af noget Liberty-stof, og det skulle være meget godt. Og så, så har vi sådan en her Mickey Mouse ring fra Pandora, og så har vi så også nogle øreringe, og så en halskæde. Vi har lavet en auktion, så derfor så, den står børnene selv for, og hvor man kan byde ind på alle tingene. De har også selv sørget for at hente alting hjem, enten fysisk, eller ved at ringe rundt, eller ved at skrive mails. Så det har været en fantastisk oplevelse. Jeg synes, det har været sjovest, at vi skulle samle alle mulige gaver ind til vores auktion, fordi at vi faktisk har nogle virkelig gode gaver. Jeg synes, det sjoveste det var, at vi kunne tage ansvar og vide med sådan et stort formål og gøre alt det her. Det var rigtig sjovt at kunne ringe rundt og lave event og alt muligt. Det var, synes jeg, var rigtig sjovt. Formålet er at gøre dem til nogle mere modne, selvstændige unge mennesker, som er i stand til selv at tage ansvar, selv at gribe bolden og lære, at der findes altså også mennesker i det her samfund, som kræver en hånd. Vi har skulle lave virkelig meget sammen. Vi skulle ligesom arbejde sammen om at gøre det.